Under overfladen. Ny dansk film. Lina, jeg skal giftes. Om kærlighed. Hvad mener du? Betyder det ikke noget? Utroskab. Om at vælge den rigtige. Sut den af på Christian nu. Det pisse gider jeg kraftedeme ikke. Hvad laver du? Sex. Kærlighed. Ja, når man vil gå i døden på hinanden. Sandhed og konsekvens. Jeg vil gerne se dig igen. Ja. Snibene for helvede! Victor, stop! Kør. Se Under overfladen her i biografen.